Jeg takker den næste taler. Den næste spørger her på podiet, det er en af bankens mere kendte aktionærer, Carsten Ring. Værsgo. Ja, det er alle sammen 200 i stedet for 2.000, eller hvad der var sidst. Jeg vil gerne benytte lejligheden til dels at undskylde og beklage min entré i banken med de konsekvenser, det har fået på jer alle sammen. Jeg tror, det har forholdt sig på den måde, at I har set mig som en slags fanebærer eller noget af den stil, en mand, der havde troet, han afsluttede en erhvervskarriere og tænkte, det er i hvert fald det, jeg har påstået og sagt til nogen. Det var en hjælp til et samfund som, og en bank, som jeg ikke synes fortjente at gå ned. Og efterfølgende er der folk, der siger, ja, men det har nok gjort for vindingens skyld. Ja, et eller andet måtte der godt være faldet af, og jeg har været glad for. Og eje banken, ja, så var jeg også blevet der. Større var penge, jeg trods alt ikke i hvert fald indledningsvis. Og så kommer vi jo til alle de her fortrædeligheder. Jeg havde virkelig svært ved, skal vi sige, at blive klog på, hvad det var for nogle mennesker, jeg havde med at gøre i starten, nemlig Henning Nielsen og Brændstrup. Mit første indtryk af de to herrer var, at de var fantastisk arbejdsomme og ordentlige mennesker, der virkelig gjorde, hvad de kunne for at redde den her. Det viste sig så, må man nok sige, at det forholdt sig helt anderledes. Jeg fik jo, ligesom alle andre sikkert, i foråret her i 2010, beskeden om, at det stod mere skidt til, end man regnede med de penge, man havde fået i oktober, eller hvad det var, 2009. De rakte mere selvfølgelig ikke til. Så kom hele udviklingen med, men tab på valuta, det var det med noget, man kunne forstå, og jeg synes, det fra både ledelse og direktionsside, og direktion i den bank, det var jo ligesom, man har været inde på her, det er jo stort set Brændstrup alene, og godt og vel suppleret af NNS. Det er det indtryk, jeg har fået, de to herrer har, og det vil jeg også godt, ligesom mig. I er bange for, at det tager lang tid, ja. Men i hvert fald, det blev klart for mig, at jeg havde været to komplet uansvarlige mennesker at gøre i for sommeren 2010. Jeg blev så forskrækket over det krav, der blev stillet for stabilitet. Det tror jeg ikke, jeg husker mere udtalelse, så nogen af det har stået i en avis, men i hvert fald, jeg bad om at få lov at tale med manden på gården. Og det var Henning Kruse Petersen. Og der fik jeg det indtryk, og det var også, der var også direktøren fra Finansiel Stabilitet, og så formanden har jeg lige nævnt, og et par folk mere. Jeg kom til den opfattelse af tingene, at det var faktisk ikke særlig forkert meget af det, de sagde. Jeg kunne godt forstå, hvad de mente. Og kunne bestemt også forstå, hvad der var galt. Så velvidende, at vi skulle have denne emission nummer 2 hjem, så tænkte jeg, at det er ikke her og nu, vi skal skifte hest. Ikke her, men i vadestedet. Det må vende til, at det er overstået. Men jeg fik den ganske klare tro af stabilitet, der skulle ind og have to bestyrelsesposter. Det ville hjælpe på tingene, og det var det eneste, der var rigtigt i det her, hvis man ville finde ud af, hvad der egentlig foregik i den bank. Og ja, men hvad bragte os dertil, og hvad fik mig til at gå fuldstændig ud med gode skin? Det var jo altså disse, mange hundrede millioner, der var tabt på valutahandel. Og gjort på en måde, I har sikkert læst om det, eller så kan vi drøfte det senere, hvis nogen spørger. Men så absolut tåbeligt, at jeg aldrig har været med til noget lignende, fordi det var nemlig kun, der var kun mulighed for, at de her problematiske kunder, vi havde, kunne tjene penge på det, eller gøre deres ulykke mindre,
hvis det bare gik den gale vej, så fik banken lov at tage det hele klamapsen. Og så gik det jo. Og en hel undskyldelse med juni måned, eller var det april, da det kom frem, at der var en desværre syg med en sprængt blindtarm. Og næste gang han hørte om, det var i juni, og der bad han om at få lukket positionen øjeblikkeligt. Efterhånden stillede jeg spørgsmål til, hvad der er rigtigt og forkert i det her. Om man har haft en sprængt blindtarm eller hvad. Men det gjorde mig i hvert fald gevaldigt træt af disse mennesker. Og jeg kom så til den opfattelse, at jeg ville søge et andet lederskab i banken, og det spurgte jeg så stabilitet om, hvordan det kunne gøres. Og de sagde, at det er jo også det, vi har skrevet, ikke alene mellem linjerne i vores bog, når vi skriver, vi ønsker en styrke bestyrelse og en styrke direktion i banken, så betyder det, at de er fyret. Det vil sige, at de skal ud. Nå, så kunne jeg jo måske også prøve at skrive det sådan. Så er alle der sikre på, hvad man mener. Nevertheless, så blev der lavet om din ting. Man blev enige om at sætte et hold sammen, og det blev så de herre, vi har her i dag. Og jeg synes, før jeg glemmer det, at sige, at de har gjort et ganske flot stykke arbejde. De har analyseret den her bank mere eller mindre tæt på til bunds på 88 dage, og det famøse tal. Hove har jeg været inde og tale med, han er sandelig en ordentlig bankmand, synes jeg, i min verden. Jeg ville have både drømt om og ønsket, at han kunne fortsætte med bank. Og Amagerbanken havde overlevet. Jeg kan i hvert fald sige, at min faste overbevisning er, at de folk, der sidder her, har gjort sit for, at banken skulle køre. Det troede jeg på. Det sagde de også til mig i sommeren 2010. Det er ikke sikkert, at vi kan redde det hele, men vi vil gøre vores det bedste, vi kan. Og det har jeg stadigvæk en opfattelse af, at de har gjort, til trods for, at det er med en lukning. Omkring aktier vil jeg sige, mange af jer investerer sikkert inden, og andre kommer med den påstand og ytring, jamen aktier, hvis man spekulerer aktier, så kan man også tabe. Ja, det er rigtigt, men sgu ikke det hele. Så det der med, at man tror, at et eller andet virker, og så fra den ene dag at være milliardær, eller det skulle have været meget mere, men så lige pludselig, så er det nul og niks værd. Så er der bare problemer. Den er svær. Det synes jeg ikke, man skylder folk, der har fået den information, den her sag, der har fået. Ja, egentlig er jeg ham og syg, og vil ikke have kommet her. Men da jeg kunne forestille mig, de at jeg, der nu er mødt op, måtte have nogle spørgsmål til mig. Jeg kan svare på temmelig meget, og det vil ikke helt forbudt, at jeg gør det, når man selskab er lukket. Men så står jeg til rådighed for jer. Lad det være ordene. Jeg skal nok komme på det mere, hvis folk vil høre mere. Tak for det.